altså blevet til det moderne gennembrud, og vi har også blevet til lidt at arbejde med novellen En god samvittighed af Alexander Kieland. Og vi vil i vores analyse komme ind på komposition, sprog og fortæller miljø, personkarakteristik, temafortolkning og perspektivering, og vi vil desuden også redegøre for tidsperioden og sammenligne og samtidens litteratur. Den litterære periode, det moderne gennembrud, henregnes til 1870, eller fra 1870 til 1890. Indledningen til det moderne gennembrud tilskrives George Brandes, der i 1869 oversatte den kontroversielle Kvindernes underkuelse til dansk, og han starter for alvor sin bevægelse i 1871 ved en forelæsning på Københavns Universitet over det meste af Europa med kritik af romantikken. Det moderne gennembrud er det realistiske gennembrud, og i perioden gjorde man oprør mod de gamle traditioner, som romantikken havde stillet op. Nu vil forfatter skrive om livet, som det reelt var, i modsætning til det romantiske, idylliske pyntede virkelighed. Mange kvindelige forfattere kom også frem i denne tid, og det var med til at sætte kvindernes rettigheder under debat. Den engelske biolog Charles Darwin mente, at mennesket og aberne var beslægtede, og at mennesket var en del af naturen og dermed blev styret af naturens love. Mennesket skildres således som et naturvæsen bestemt af arv og miljø, og når denne betragtningsmåde bliver overført fra naturvidenskab til litteratur, er der tale om naturalisme. Naturalismen indebærer et monistisk verdenssyn, således at man kun anerkender eksistensen af den materielle verden. Charles Darwins teori om arternes oprindelse fra 1859 påvirkede en voksende religionskritik og ateisme. Den tyske filosof Feuerbach påstod, at mennesket via fantasien havde opfundet en Gud, der besad de bedste menneskelige egenskaber, således var Gud et produkt af alle vores utilfredsstillede længsler og behov. En anden indflydelsesrig tysk filosof Nietzsche fremsatte i sine værker i sit berømte diktum Gud er død. Men det blev i den tid også påpeget, at den kristne grundholdning stak dybt, og ateismen var således lettere sagt end gjort. Litteraturen i det moderne gennembrud. I perioden 1870-90 var ideologiske og moralske emner genstand for kunstnerisk bearbejdning. Forfattere i det moderne gennembrud gjorde oprør mod de gamle idylliske traditioner, der prægede romantikken. De ønskede at slå fast, at der kun findes én verden. Denne verden, som kan ses, måles, vejes, beskrives og analyseres. Den naturalistiske litteratur var således præget af fuldstændig udtømmende systematiske beskrivelser, uden meget overladt til læserens fantasi. Idealismen er altså udskiftet med en naturvidenskabelig tilgang til verden, hvor samfundsproblemer blev sat under debat. Fortælleren i impressionistiske fortællinger har trukket sig tilbage, og i stedet beskrives handlingen meget scenisk med mange replikker, så det virker som om fortællingen sker lige her og nu. En naturalistisk forfatter interesserer sig for forholdet mellem arv og miljø. Eller med nutidige ord. Vi er styret af det, som ligger i vores gener, men også af det, som vi bliver påvirket til gennem opdragelse, skole, massemedier, kammerater osv. Så har vi også skulle analysere En god samvittighed, og forfatteren til den her novelle er den norske forfatter Alexander Kieland. Han debuterede som forfatter i 1879 med novelletter, som er en samling af korte noveller. Året efter skrev han sin første roman, Garman and Worse. Alexanders forfatterskab var stærkt påvirket af tidens periode, det moderne gennembrud, med George Brandes og Charles Darwins filosofi. Og således var hans skrivestil altså stærkt præget af realisme og kritik af samfundet og dens autoriteter. Ja, komposition. Novellen starter i medias res med en beskrivelse af vognen. Herefter præsenteres miljøet og hovedpersonen fru Bart. Novellen er opbygget med en hjemme-ude-hjemme-komposition, som egentlig også er kendetegn for eventyr. Vi følger Emilie Varden, som i begyndelsen af novellen besøger sin veninde, og herefter drager hun ud i det ukendte fattigmandsmiljø for at blive oplyst om forholdene eller de fattiges vilkår, og hvor hun til sidst i novellen vender tilbage til de vante omgivelser hos sin veninde for at fortælle hende om sin oplevelse af erfaring. Herudover har novellen en åben slutning. Sproget i novellen. Sproget i novellen er meget beskrivende, som allerede kan ses på første afsnit, hvor fru Artes hestevogn bliver beskrevet meget detaljeret. I lakeringen på vognen var der en liden skygge af mørkegrøn. Hyrerne havde en beskeden støvgrå farve, og det var først på nært hold, man oplevede, at betrækket var den sværeste silke. Novellen indeholder også mange replikker, hvilket får læseren til at leve sig helt ind i fortællingen. Den detaljerede beskrivelse af miljø og de mange replikker ses i den naturalistiske skrivestil, som har en naturvidenskabelig tilgang, således at miljøerne og personerne nærmest bliver analyseret for at fremme den realistiske essens. Novellen er præget af tiden, i det at
den til at skrives med stort begyndelsesbogstav, og generelt har novellen en meget enkel og forståelig sprog. Fortælleren. Novellen har en eksplicit tredje person fortæller, som er personbundne, og i dette tilfælde bundet til hovedpersonen Emilie Varden. Vi har altså kun adgang til hendes tanker og følelser, hvor resten af personerne beskrives af vores eksplicite tredje person fortæller. Miljøet. Historien udspiller sig i et kristent samfund, men i forbindelse med omtalen af kristendommen fremsættes en meget dum kommentar tidligere på uvidenhed omkring fattiges vilkår. Altså, de har jo hver dag, i hvert fald hver eneste søndag, anledning til at høre kraftige, indtrængende prædikener, og om Bibelen skal, efter hvad jeg har hørt, være at få for utrolig ringe pris. Novellens hovedperson fra Varden misbruger flere gange Guds navn i sin udbrud. Her betvivler seriøsiteten ved religionen i novellen, da troen her kan forstås som ironi. Novellen foregår i to kontraste miljøer. Der er det rige miljø, der finder sted hjemme hos fru Abel og i vildekvarteret deromkring. Og det bliver beskrevet, at her og fru Abel både har have og stue, og derfor bor de altså et meget ganske nydeligt hjem. Og så er der det fattige skumle miljø, der bliver beskrevet, når fru Varden besøger de fattige mennesker. Da fru Varden og kusken skal gennem gaden i det fattige kvarter, fremstilles gaderne som meget små. Som citatet siger her. Til gaden blev trængere og trængere, og det så ud som om de fede heste og den fine vogn om et øjeblik ville blive siddende fast som en prop i en flaskehals. Udover det beskrives den fattige families hjem som meget snavset og indelukket, og der findes mange fordomme blandt de rige eller blandt fattige og det fattige miljø. For eksempel siger fru Varden, men det faldt hende ind, at det var bedre, at hun købte en selv. Det var ikke gavnligt at fattige for fattige at få penge mellem hænderne. Personkarakteristik af Caroline Abel. Fru Abel bor i et villakvarter med egen lille have, en tjenestepige i huset og går meget op i tøj. Hun er troende kristen. Fru Abel beskrives som godmodig og ser meget op til sin gode veninde fra Varden. Deres møde bliver således hurtigt akavet, da fru Abel lige er i besiddelse af rigeligt tøj og optaget dette, hvorimod fru Varden oplyser kjoler som en materiel overflødighed. Abels bekymringer over sygdomsfruens arbejde falder brat til jorden i modsætning til Vardens pludselig ønsker om at hjælpe de dårligt stillede i udkanten af byen. Carolines misundelse kan ses i følgende teksteksempel. Intet kunne nu være mere fjern fra den gode, modige frues karakter end misundelse. Og alligevel, det var med en følelse af den art, hun i dag så efter den lette vogn. Men om det var venindens gode hjerte eller den nydelige vogn, hun misundte hende, var ikke godt at vide. Fru Abel påvirkede så meget sin veninde, at hun i håb om bekræftelse fra sit forbillede selv dropper ideen om en kjole, og har i tankerne at klare sig forude. Så er der Emilie Varden, og hun er rig og velhavende, og det ses på hendes hestevogn, hendes kusk, og hun bliver beskrevet af hendes veninde fru Abel som hendes meget rige veninde. Alligevel så ønsker hun at fremstå meget beskeden, og hun betragter sig selv som gavmild. For eksempel, jeg er nok lidet skikket til at hjælpe dig, hvis det gælder pynt, svarede fru Varden. Altså, hun går ikke selv med pynt, selvom hun er så rig. Kjoler, det er et meget tilbagevendende objekt i novellen. Fru Varden er iført en lang perlegrå visitkjole. Det nævnes, hvordan hun konstant trækker den efter sig, og da hun samtidig selv gennem novellen lægger stor vægt på samvittigheden, kan kjolen være en symbol på hendes samvittighed, der først er dårlig, altså sort, og derefter god, hvid. Og når sort og hvid blandes, bliver det altså grå. Med fru Vardens moralske prædiken om samvittighed og ulighed, sætter hun sig selv i det gode lys, men skaber alligevel en alvorlig stemning. Vi ser på fru Abels forbavsede reaktion til disse nytilkommende værdier, som hun har pludselig træder frem. Hun er konstant midtpunkt og hævet over sin veninde, og til hende taler hun altså nedsættende. Før besøget hos de fattige er hun den godhjertede, og efter besøget er hun den vidende og modige, der turde tage det til. Ikke på noget tidspunkt fremstillede hun hos fru Abel som dum og som en uvidenhed, der tager fejl, på trods af de mange tegn på uvidenhed gennem fortællingen. Som for eksempel, at de må give barnet noget styrkende, sagde hun, der forsvagede hende noget om kindermel og appelsinchili. Emilie, hun er også, altså fru Varden er også til sidelandet også en meget let virkelig og naiv person. Hun tror, at hun selv kan gøre en betydelig forskel i uligheden, der hersker i samfundet. Og det ses, da hun får lyst til at køre ud og hjælpe de fattige, efter hun har læst en årsberetning om de fattiges elendighed. Og hendes let påvirkelige adfærd kommer også til syne, da hun efter sit enkelte besøg hos en fattig familie
igen får en helt ny opfattelse og holdning til denne sociale gruppe på baggrund af fattigforstanderens ord. Kusken. Fru Vartens kusk er klædt som en engelsk præst, har et stift ansigt med tynde whiskers. Han er en udlært herskabskusk, og han ved, hvorfor han foretager sig og går op i sit arbejde. Han forsømmer aldrig sin pligt eller kommer med indvendinger. Kuskens rolle er at understrege hele ironien i novellen. Fru Varden føler god samvittighed ved et tilbageblik på hendes afslag på at få en prægtig tjener, da hun fandt det overflødigt og godt kunne åbne vogndøren selv. Men med Vardens ordre og befalinger gennem novellen er kusken faktisk hendes tjenende ånd. Hesten er omtalt som de fede, og ligeledes gør den velklædte fattigforstander, og det står i kontrast til den fattige familie, hvor det ene barn nævnes som værende meget mindre end det burde. Ydermere er fedme et udtryk for velgående og forsørgelse, altså endnu et modsætningsforhold mellem rig og fattig. Der forekommer indtrængende beskrivelser af kuskens og hestenes færden i fattigkvarteret. Disse beskrivelser er et udtryk for fru Vardens sindsstemning. For eksempel, de urokkelige viste intet tegn på ængstelse, skønt situationen i virkeligheden var fortvivlet. Det beskriver så, hvordan fru Varden ikke ved, hvad der venter hende, og heller ikke ved, hvad der egentlig kræves for at rette op på uligheden. Et andet teksteksempel er, at vognen gør en vending så skarp og så knap, og det er altså vognens skarpe vending, der billedligt talt er Vardens ombestemmelse. Og et sidste teksteksempel er hestenes velbefindende, da de kommer tilbage til det rige miljø, og det er altså et tegn på Vardens velbefindende efterhånden, som hun bringes tilbage til vante omgivelser. Så er der de fattige. Den fattige familie består af 4 personer. Mor, far, en dreng på 4-5 år og en lille baby. Babyen er på trods af sin alder ualmindelig lille, hvilket indikerer, at familien er fattig, altså babyen får ikke nødvendig næring. Der er et lille citat her. Fru Varden betragtede det lille gråagtige væsen og kunne ikke begribe, at det allerede var 13 måneder gammel. Selv havde hun hjemme i vuggen en liden kolos på 7 måneder, som var mindst en halv gang så stor. I det fru Varden tænker dette og sammenligner det med sin egen liden kolos på 7 måneder, er det meget let at se kontrasten mellem de rige og de fattige. Altså, liden kolos er halvt så gammel, men dobbelt så stor som den fattige baby. Moren i familien er hjemmegående, hvilket var normalt for tiden. Og første gang vi møder hende, er hun i gang med at stryge klæder, altså lave praktiske opgaver i hjemmet. Det er faren, som er den forsørgende, og han går på arbejde, men da vi møder faren i denne novelle, er han hjemme, da han har en frygtelig tandpine, så han kan ikke arbejde. Altså, hvilket vil sige, at de for denne dag ikke får nogen indkomst, og familien eventuelt skal spare endnu mere, end de i forvejen gør. Og ud fra beskrivelsen af faren, kan det også tydeligt ses, at de er fattige. Det var en bleg, hullet mand med et stort øltørklæde om hovedet. Tema og fortolkning. Temaet i denne her tekst er forholdet mellem rig og fattig og de sociale lag. Det var ikke et problem, der blev lagt stort vægt på dengang, og derfor blev det sat under debat i denne tekst. Teksten vil belyse, hvor skævt samfundet dengang er skruet sammen og bryde romantikkens idylliske verdensbillede. Forfatteren ønsker dog at understrege periodens sociale kritik og den samtidige store afstand til det pågældende miljø, og dette gøres gennem hele teksten ved hjælp af små dobbeltmoralske modskrivende beskrivelser. Allerede hønnerne i indledningen er et udtryk for fru Vardens personlighed, nemlig at hun spiller hellig, velgørende og beskeden, men i virkeligheden er ingen af delene. Perspektivering. Novellen En god samvittighed kan perspektiveres til skrivestilen i det moderne gennembrud. Novellen er præget af realisme både indholdsmæssigt og formmæssigt i det, at den inddrager negative aspekter af samfundet og hverdagen, som hidtil ikke er blevet anerkendt og omtalt på samme måde. Fra forfatterens side fremsættes religionen med en snert af ironi. Indholdet får derved en realistisk karakter, hvilket kendetegner perioden. Måden novellen formidles på er også præget af realismens og naturalismens skrivestil. Dette fremgår i novellen i form af den meget detaljerede beskrivelse af miljø og tilværelsen.